Hvem bander mest? Unge eller ældre? Det gør de unge. Det gør unge nok mest. Unge. Unge, klart. Det gør de unge. Hvem bander så mest, unge eller sådan voksne? Det tror jeg faktisk, voksne gør. Der er jo sikkert mange, der vil sige, at unge taler, de bander mere og sådan. Men der er jo også nogle, i nogle kan man sige, grupper af voksne, hvor det er normalt, at man også har sådan et noget, som nogen vil have opfattet som et hårdt sprog. Hvem synes du bander mest, unge eller voksne? Unge. Jeg tror, det er den unge generation. Unge. Unge? Unge. Altså, jeg tror, at de unge bander på en anden måde end de voksne. Men jeg tror bare ikke, man lægger så meget mærke til, at de voksne bander som unge, fordi de skal ligesom oplæres. Så tænker man, du skal huske ikke at bande. De gamle taler ikke sådan grimt, siger fuck eller sådan noget, men det siger måske nogle andre ord. Hvad er det grimmeste ord, du kender? Jeg tror, at da jeg var lille, så fik jeg altid vide, at jeg ikke måtte sige pikslikker. Det er fuck. Jeg synes fuck er rigtig grimt. Fuck, tror jeg. Svensker. Fuck you, ja? Ja. Jamen, sådan nogle siger jeg aldrig. Nej, det siger du ikke. Okay. Jeg synes, lyd er et ret grimt ord. Bitch, motherfucker. Fuck, tror jeg. Fucking kælling eller sådan noget. Kraftedeme synes jeg er et rigtig grimt ord.